Ja, kommer. God aften. Og hvad kan jeg hjælpe med? Jeg skal bruge tre kædelåse. Tre kædelåse? Ja. Okay, ja. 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 Tre stykker. Jamen, det bliver så 1.500 kroner. Du må have mange cykler, siden du skal bruge så mange låse. Hvad mener du med det? Nå, jeg tænkte bare, at du må være ejermand af en del cykler, siden du skal bruge tre låse. Hvad har du dig for mange cykler, jeg har? Nej, det mente jeg heller ikke noget med. Altså. Er der ellers andet, jeg kan hjælpe med? Det ved jeg ikke. Er der? Er der noget galt? Med hvad? Ja, med noget. Er det det, du spørger mig om? Om der er noget galt med noget? Jeg skal til at lukke butikken nu. Lukke? Ja, ja, vi lukker nu. Hvad tid lukker? Jamen, det er nu, vi lukker. Du aner ikke, hvad du snakker om, gør du? Hvad tid går du herfra? Hvad? Er du døv? Hvad tid går du herfra? 8-tiden plejer at være cirka ved 8-tiden, ja. Så kan jeg jo komme tilbage der. Hvorfor vil du gøre det? Der er jo lukket. Ja, det har du godt sagt. Ja, er det din butik? Ja. Har du altid haft den? Ja. I sin tid var det min far, der havde den. Så du bare overtaget den? Ja, men jeg har haft den i mange år. Men du har bare overtaget den, har du ikke? Ja, hvis det er sådan, du vil sige det, ja. Det er ikke noget, jeg siger. Det er sådan, det er. Hvad er det meste, du har tabt i plat eller krone? Hvad? Det meste, du nogensinde har tabt i plat eller krone? Det aner jeg ikke. Kald den. Hvad? Bare kald den. Hvorfor? Bare kald den. Jamen, jeg skal da vide, hvad vi ved om, så. Du bliver nødt til at kalde den. Jeg kan ikke kalde den for dig. Det vil ikke være fair. Kald den. Så må det blive krone. Godt klar. Det er din lykkemønt.